Jeg er nu ankommet til Bruxelles, hovedstad i Belgien og hjemby for EU-parlamentets hovedkvarter. Her har jeg aftalt at mødes med Christel Schaldemose fra Socialdemokraterne i Danmark. Hun har været i EU-parlamentet i 9 år og har indvilliget i at møde os til en snak om, hvordan det er at have kollegaer fra hele Europa, og hvordan det er at arbejde i Belgien og tilbringe det meste af sin tid her, imens ens mand og børn lever et helt almindeligt liv hjemme i Danmark. Ja, Christel. Nu har jeg jo fået lukket dig til at svare på et par spørgsmål her til vores lille program. Og jeg synes jo, det kunne være rigtig interessant at høre lidt om, hvordan det er at arbejde helt hernede i Bruxelles, når man har en familie og det land, man rent faktisk repræsenterer langt over mod nord. Er det ikke lidt mærkeligt? Jo, altså jeg har været hernede 9 år, så jeg sådan efterhånden vender mig til det, men det er altså det største, det er et hammerende spændende job, jeg har at være politiker og være med til at lave lovgivning for at forbedre vilkårene overalt i Europa. Det synes jeg er fedt. Men det største problem eller det største udfordring er for mig, at jeg har det her fravær fra min familie. Jeg tager til Bruxelles, ikke på gåben, men med flyveren hver mandag, og så tager jeg hjem igen torsdag. Så en stor del af ugen er jeg væk fra min familie. Og det synes jeg faktisk er en stor udfordring. Jeg har 3 børn og en mand. Og i dag er den yngste 12 år, og den ældste 18, så nu er de blevet store. Men da jeg startede hernede for 9 år siden, så var det en anden situation. Så det synes jeg faktisk er et afsavn. Men samtidig med, så er det bare alligevel så vigtigt og så spændende at være med til at prøve at påvirke udviklingen af Europa, at jeg gør det. Men jeg forsøger også at holde begge ben på jorden og være tæt på det, der sker i Danmark, så jeg også kan repræsentere de borgere, som har valgt mig herned. Så jeg følger rigtig meget med i, hvad der foregår i Danmark, og forsøger også at leve et fuldstændig almindeligt liv, når jeg er i Danmark. Ja, for det var egentlig mit næste spørgsmål, at når man nu tilbringer det meste af sin dagligdag hernede, så må man nogle gange føle, at man kommer lidt langt væk fra den vælgerskare, som man egentlig repræsenterer. Ja, altså når man går i den her sådan osteklok af EU-institutionerne, hvor alle har travlt, og alle er højt betalt, og så videre, så kan man godt komme meget langt væk, men så er det vigtigt, at vi politikere gør en indsats for også at komme ud og snakke med borgere, med vælgere, og prøve at leve så normalt et liv, som overhovedet muligt. Og det synes jeg faktisk, at jeg gør. Altså kontrasten til, når jeg kommer hjem til Danmark. Vi bor i en lejlighed med 100 kvadratmeter, 3 store børn og mig og min mand. Altså det er ikke noget luksuriøst. Det er et helt almindeligt hverdagsliv. Jeg handler ind i Fakta og Netto og Aldi og så videre, som alle mulige andre danskere gør. Så forsøger jeg faktisk, at udover at jeg kan lide at leve almindeligt, så synes jeg også, det er vigtigt for mig i mit arbejde at have en fornemmelse af, hvad foregår der. Og så gør jeg rigtig meget det, jeg snakker med mine kollegaer hernede om, hvordan er hverdagslivet i de lande, de kommer fra. Fordi det er også vigtigt for mig, ikke kun at have fingeren på pulsen i Danmark, men også at vide lidt om, hvad der sker andre steder i Europa. Og det, som jeg egentlig har oplevet hernede, det er, at mine kollegaer, vi har grundlæggende de samme ønsker og drømme for livet. Vi vil bare gerne have et godt liv og sikre os, at vores børn kan få et godt liv, få en uddannelse og ikke skal være bekymret, hvis man bliver syg om, og man har penge til at klare det. Så på den måde sådan, synes jeg egentlig, at vi europæere har det samme ønske om et godt liv. Hvordan vi så når dertil, der ser vi nogle gange lidt forskelligt på det. Men det er jo egentlig meget, synes jeg, fantastisk ved at være hernede og få den fornemmelse af, at vi er bare helt almindelige mennesker alle sammen. Og vil bare gerne det bedste for os selv og vores borgere, vores medborgere i vores lande. Det binder os faktisk sammen. Ja, men jeg kunne også godt forestille mig, når man nu lever et specielt liv, som du gør, at man har får nogle gode venskaber i sine kollegaer hernede, fordi at de kan relatere til den livsstil der. Har I nogle gange nogle private kommet sammen og sådan noget på tværs af partier og lande? Det har vi faktisk, og det er fuldstændig rigtigt, at det er rigtig rart at have nogle nære kollegaer og have dem som venner også, fordi vi lever et lidt specielt liv, og der er ikke så mange, der forstår det der med at rejse frem og tilbage, og hvad det er for nogle vilkår, vi lever under. Og derfor er det rart at have nogle venner, man kan snakke med det om. Og jeg har rigtig gode venner. Jeg har en meget nær veninde, som er svensk medlem af Europaparlamentet. Hun har samme alder som mig, og hun har 3 børn. Da jeg kom i parlamentet tilbage i 2006, så tog hun mig under sine beskyttende vinger. Det er et venskab, vi har udviklet siden da. Men jeg har selvfølgelig også med andre
Men jeg har faktisk også med danskerne. Altså mange tror, at vi danske politikere på tværs af partierne ikke kan tale sammen, men det kan vi skam sagtens. Vi går ud og spiser middag, og vi hygger os sammen og diskuterer ting og sager, og kender ikke alle, men man kender også nogle gange hinandens familie osv. Så vi har faktisk også venskaber på tværs af partierne. Men det, der giver, synes jeg mest, det er i virkeligheden, når man kommer tæt på nogen fra andre lande, fordi man så, som jeg sagde før, så har jeg i hvert fald opdaget, at vi i virkeligheden ikke er så forskellige, så vi måske nogle gange kan gå og bilde os selv ind, vi er. Er det så nogle gange nogle andre sådan, synspunkter, der kommer til udtryk, end det er, når det ligesom er i en politisk sal, når det er en privat forsamling? Det er det faktisk, fordi vi taler mere sådan lige ud af posen, og også måske meget selvfølgelig baseret på personlige erfaringer om, hvad man har oplevet og hvordan det er. Altså noget af det, som har gjort rigtig stærkt indtryk på mig gennem årene, det er, altså i 2004, så blev EU udvidet med 10 nye lande, hvor alle de her gamle østlande kom med i EU. Og når jeg sidder nede i min gruppe, så sidder jeg på den ene side ved siden af en fra Tjekkiet, Olga, og på den anden side en fra Rumænien, Dacjana, og hører dem fortælle om, hvordan livet var, før de blev medlem af EU, og hvad det er, der har betydet rigtig meget for dem om at være med i EU, og med muligheden for, at deres land kan udvikle sig økonomisk, og de har en frihed og nogle rettigheder, som de ikke havde under sovjetregimet. Det er virkelig noget, der har gjort stærkt, stærkt indtryk på mig, og på den måde, som den europæiske historie faktisk bliver meget mere nærværende for mig. Eller når der sker noget forfærdeligt, for eksempel hvis der er nogle naturkatastrofer eller noget, også flystyrt osv., så bliver vi også bundet sammen. Altså, så er det ikke bare noget, man læser om i aviserne, så er det lige pludselig noget, der kommer tæt på, fordi ens kollegaer også har oplevet det og er tæt på. Så for mig er Europa faktisk blevet mindre. Jeg ved godt, du går på dine ben igennem Europa og får på den måde en helt anden fornemmelse af, hvor stort Europa i virkeligheden er, men netop ved, at jeg har kollegaer fra Europa, så oplever jeg faktisk, at Europa bliver mindre, mere overskuelig og består af helt almindelige mennesker, som har et liv og kærer sig om de samme ting, som vi gør i Danmark. Okay. Hvordan er det, når der nu kommer nogle nye lande ind? Er det så ligesom et nyt barn i klassen, der ligesom skal integreres og finder sin egen klike og ja, den slags? Eller ja, det er faktisk et meget godt billede, du giver det, fordi det er det sådan, at når der har været nye lande ind, så har de først sådan lige sådan skulle vende sig til, hvordan arbejder man politisk i Europaparlamentet, og de skulle finde ud af, hvem de snakker godt med, og hvilke udvalg, og hvordan man egentlig sådan arbejder sådan parlamentarisk. Det er der nogle af de her lande, som er kommet ind fra, altså fra Østeuropa for eksempel, eller fra Balkan. Vi har lige fået Kroatien med som medlem sidste år. Der kan man godt mærke, at de skal lige vende sig til, hvordan man agerer i den her politiske institution. Men det er jo super spændende at høre dem fortælle, og hvor glade de er for at være medlem af EU faktisk. Det er jo meget sjovt, når man tænker på debatten i Danmark, hvor folk er sådan, ikke er så altid er så glade for det, men mange af de her, de er super glade for, at de er kommet ind i fællesskabet. Men også at høre om, så spørger de også, hvordan gør man det ene, og hvordan gør man det andet. Og så når de har været her nogle år, så kan man mærke, at så er de blevet meget mere rutineret i, hvordan man håndterer det politiske arbejde, og så kan du ikke mærke forskel på, om de er fra et nyt eller fra et gammelt EU-medlemsland. Men det er spændende, og det er altid, altså noget af det, som jeg synes er allermest givende ved at være hernede, det er det her med netop at få europæerne, altså Europa, tættere på mig, og altså jeg oplever Europa som værende meget mere nærværende for mig i min hverdag, fordi jeg er så privilegeret at kende folk fra hele Europa. Men når nu den græske, i de her dage her snakker vi rigtig meget om situationen i Grækenland, altså at tale med græske kollegaer om også, hvordan de oplever det, det giver rigtig, rigtig meget nyt indblik i, hvordan det er at være græker i den her tid her, eller når Spanien har økonomiske problemer, så snak med Spanien og høre om, hvad det er for nogle diskussioner, der er i Spanien. Det kommer tættere på. Det gør måske også nogle gange, at de politiske løsninger, som vi oppe i det nordiske Europa kan finde på og foreslå, at det er måske ikke altid sådan nogle løsninger, som kan lade sig gøre i de her lande her. Det får man måske også en anden fornemmelse af, når man sidder hernede. Jeg gør i hvert fald. Okay. Jamen, jeg tænker lidt, at det kunne være spændende at høre lidt mere omkring dit familieforhold. Nu siger du, at du har 3 børn og en mand derhjemme i Danmark, og at du har været hernede i 9 år. Og du kommer hjem i weekenderne, men i weekenderne er vel netop der, hvor børnene tit er ude og feste, eller til fodboldkampe, eller hvad ved jeg, og egentlig ikke har tid til at sidde hjemme med mor. Så får du overhovedet set noget til de unge, eller hvad? Ja, det gør jeg faktisk, fordi at der startede hernede for 9 år siden, der var der ikke helt de samme teknologiske muligheder, men det er så nemt i dag at FaceTime eller Skype med dem, og det vil de faktisk gerne. Og jeg synes egentlig, vi er ret gode til at prøve at holde kontakten også i hverdagen.
Altså, de ringer stadigvæk og bare vil lige diskutere noget politik, hvis de har læst noget i medierne, eller hvis der er noget over i skolen osv., så vil de gerne snakke med mig om det. Det gør jeg meget ud af. Altså, jeg prioriterer også at tage de her snakke med mine børn. Og når jeg så er hjemme, så forsøger jeg selvfølgelig også at bruge tid på dem, men du har da fuldstændig ret. Altså, min ældste, han er 18, ikke også? Og min mellemste, han er 15. Det er også noget af en alder, hvor de er lidt ligeglade. Altså, hvor mor ikke betyder så meget andet, når man lige skal have nogle penge. En sjældent gang imellem et kram. Men altså, sådan tror jeg også, det havde været, hvis jeg havde været hjemme altid. Altså, så havde jeg heller ikke set så meget til dem. Det er, når de er så store og får deres eget liv. Men jeg kan godt mærke, at altså, jeg forsøger også at have dem med hernede, når det kan lade sig gøre. Når der er skoleferie i Danmark, så tager de med. Det kan være vinterferie, eller efterårsferie, eller påskeferie, der arbejder vi stadigvæk. Så er de med, og på den måde tror jeg også, at jeg har været med til at give dem et indtryk og en forståelse for det europæiske. Og så har jeg været heldig at kunne invitere deres klasser hernede på besøg. Vi har sådan nogle besøgsgruppemidler, hvor vi kan invitere nogen ned. Det har de haft mulighed for, og det er også med til at vise deres klasse. Og give dem et indblik i det her EU. Så jeg forsøger at bringe EU lidt hjem til dem, og tage dem med ned i EU. Men jeg vil godt indrømme, at jeg synes, gennem årene har der været perioder, hvor jeg synes, at fraværet fra familien har været hårdt. Og min yngste, han er 12 år, han var 3 år, da jeg startede hernede. Det har været lidt specielt. Men jeg synes, vi fungerer godt som familie. Min mand, han arbejder kun 30 timer om ugen, så det er ham, der har stået for det daglige derhjemme med at smøre madpakker og køre til og fra spejder og sport og alle de her ting her. Så vi har sådan set alligevel fået familien til at fungere. Nogle gange så driller min mand mig og siger, at det er fordi, jeg har været så meget væk, at vi har holdt sammen på familien. At vi har hele tiden haft noget nyt at fortælle og berette, når vi kom hjem og sådan noget. Men vi har i hvert fald fået det til at fungere i vores familie. Ja. Jamen det vil jeg egentlig lige til at spørge til, fordi at jeg tror godt, det kan have en styrkende effekt nogle gange for... Jamen nu, i mit tilfælde, der er kun for et forhold, jeg kender til, ikke? Jeg er ikke nogen børn. Men det der med, at man rent faktisk får tid til at savne hinanden, ja. Og at man ikke går op og ned af hinanden hele tiden og kommer til at tage hinanden for givet, er det også din oplevelse, at det måske faktisk kan være godt for et forhold? Ja. Jamen det har jeg faktisk oplevet selv med min mand, at det er rigtig godt. Altså, når jeg så kommer hjem, jeg snakker med mine børn i løbet af ugen, jeg snakker selvfølgelig også med min mand, hvis der er noget. Men vi tager ikke nødvendigvis de der lange samtaler, når jeg er væk. Men når jeg så kommer hjem, så har vi rigtig meget at snakke om. Han skal fortælle, hvad der er sket, og jeg skal fortælle, hvad der er sket. Og vi er gode til at snakke med hinanden også om sådan politik og hverdagen osv. Så jeg tror, at du har ret i, at der, altså når det nu er, som det er, så må man tage de gode ting af det og tage det med også. Og det er blandt andet, at synes jeg, at det måske styrker os, at vi ikke ser hinanden hver dag. Vi giver plads til, at vi også kan have hver vores måde at gøre tingene på. Men det holdt da lidt hårdt, for jeg synes da i starten, at der bliver der... Forsøgte jeg stadigvæk at fjernstyre hernede fra Bruxelles, når jeg skype med dem hjemme i familien, og der lå sokker på gulvet derhjemme, så jeg sagde, kan ikke lige samle det op og så videre. Eller hvis klokken var omkring sengetid for min yngste søn, så siger jeg, nu går du ud og børster dine tænder og sådan noget der. Men det fandt jeg ud af, at... Big brother's watching. Ja, lige præcis. Og jeg sagde, at fjernstyring fra Bruxelles, det synes de ikke så godt om. Så det har jeg ladet være med. Nu er det bare at være mor og snakke med dem på den måde, eller være kæreste og snakke med dem på den måde. Ikke? Så det, jeg har også måttet lære at tilpasse min måde. Og ja, mit hjem ser ikke perfekt ud. Hvis jeg boede derhjemme, så var der måske mere ryddet op og mere ret osv. Det er også et af de ting, jeg har opdaget, jeg har sådan måttet give køb på. Når jeg ikke er der, så må de leve, som de gør under de vilkår. Og når jeg er der, så kan jeg så tage hånd om det, når jeg er der på mine vilkår. Så jeg har også lært at give lidt slip og lidt los. Det tror jeg egentlig også har været meget lærerigt for mig selv i hvert fald. Hvordan er det så, når du lever... Nu har du jo din egen lejlighed hernede, som du bor i det meste af tiden. Har du nogle interesser og fritidshobbyer her, eller går altid simpelthen med arbejde og Skype-samtaler? Altså, ja, stort set. Altså, jeg har det sådan, når jeg er her fra mandag til torsdag, så arbejder jeg igennem. Altså, jeg kan lige så godt lave det meste af mit arbejde, også fordi der er meget at lave, når vi er i gang hernede. Og vi har møder til sent på aften og så videre. Men det jeg gør, når jeg ikke er i parlamentet, så jamen, altså, jeg har sådan en fast rute fra parlamentet hjem til min lejlighed, og så for at spise aftensmad, og for at læse papirerne til næste dag, ser lidt tv-avis hjemme fra Danmark, eller det eneste, jeg sådan gør sådan rigtigt for mig selv, det er, at jeg løber, jeg kan godt lide at løbe, så løber jeg nogle ture om aftenen, og får lidt frisk luft, og får bearbejdet dagen osv. Men altså, ellers består den mest af arbejde. Men jeg har fundet ud af, at det er en god måde at gøre det på, fordi så, når jeg så kommer hjem til Danmark, så kan jeg lidt bedre, ikke 100% slippe det, men jeg kan lidt bedre så også fokusere på nogle andre ting.
Så det gør egentlig ikke noget. Og så, jeg tror, at de fleste af os politikere, vi har det sådan, at vi elsker at følge med i, hvad der sker. Enten hjemme i Danmark eller sådan på europæisk plan og globalt, så vi bliver også sådan lidt nyhedsnarkomaner. Så en del af, altså, det er ikke bare arbejde, det er også, fordi jeg synes, det er drønende interessant at følge med i, hvad der sker rundt omkring i verden. Og det bruger jeg selvfølgelig også noget tid på derhjemme om aftenen. Men jeg laver ikke mad. Jeg er rigtig dårlig til at lave mad. Så når min mand er hernede, så laver han nogle retter til mig, som han smider i fryseren. Og så kan jeg tage dem ud, supper eller frikadeller eller hvad pokker det nu kan være. Og hvis ikke jeg gider noget af det der, så går jeg som regel ud og spiser. Og typisk alene, og så sidder jeg og læser papirer eller slapper bare af. Så det der med at stå og konkurrere, det er ikke lige mig. Har du så fået lært at bestille maden, når du går ud og spiser på fransk eller hollandsk, eller hvad det foregår på hernede? Ja, altså mit fransk er ikke særlig godt, men jeg har lært sådan til husbehov, så jeg kan bestille mad på fransk og klare sådan en meget simpel samtale med en tjener. Det er helt nødvendigt, og også når man skal læse et menukort, så skal man også lære at forstå, hvad det forskellige betyder, ikke? Også som man ved, at man får kylling, eller man får okse, eller man får fisk, eller hvad pokker det er. Så på den måde har jeg lært det efterhånden. Ikke også? Men ellers er det, vi taler i parlamentet, det er altså primært engelsk. Og det er de ikke altid så gode til her i Belgien, belgierne her i byen. Så det er, altså, man bliver nødt til at tilpasse og lære lidt, sådan, så man kan klare sig på til hverdagsagtige ting hernede. Og så har jeg jo den sekretær, som taler fransk, så hun klarer sig alle de der praktiske ting, der er med min udlejer og hvis der er sådan noget med banken og sådan noget. Hvordan foregår det egentlig rent praktisk? Nu har jeg set nogle klip, og blandt andet, hvor Morten Messerschmidt, han henvender sig til Helle Thorning på dansk. Men det bliver oversat ret direkte til alle andre. Ja. Altså når vi har officielle møder, det vil sige, at vi enten sidder i plenarsalen, det er det, hvor du garanteret har set det der, hvor Helle var formand for EU under det danske formandskab, hvor han stod og holdt en tale, og Helle så som på vegne af formandskabet lyttede på den. Når vi er der, eller når vi sidder til vores udvalgsmøder, eller i vores grupper til formelle møder, så kan vi tale på vores eget sprog og høre på vores eget sprog. Men, og det gør de fleste selvfølgelig, og jeg gør det også selv på de der officielle møder. Men Når vi sidder og forhandler lovgivning for eksempel, så er det engelsk, der er forhandlingssproget. Og teksterne er også meget ofte forhandlingsteksterne på engelsk. Så hvis ikke man kan gøre sig forståeligt nogenlunde godt forståeligt på engelsk, så har man faktisk meget svært ved at passe sit arbejde hernede. Men altså, de officielle taler, der må man gerne, og kan man tale på sit eget sprog. Og det synes jeg giver god mening, fordi det er jo også det, hvor det er sådan et klip, der ligger på internettet. Så kan folk gå ind og se, hvad mener, hvad har deres parlamentarikere sagt. Og så er det jo vigtigt, at danskerne skal kunne høre det på dansk, og spanierne skal kunne høre det på spansk, og italienerne på italiensk osv. Så det giver god mening. Det er rigtig, rigtig dyrt, men det er en del af det, at vi har et samarbejde, hvor vi holder fast i, at vi gerne vil have den her kulturelle mangfoldighed, og at vi ikke er et EU's forenede stater, men vi er et samarbejde bestående af 28 medlemslande, hvoraf der så er 24 officielle EU-sprog i. Hvad er den største udfordring ved at bo hernede? Og den største benefit? Altså, hvad er det bedste og det ringeste ved det? Altså det mest fantastiske, det er det her udsyn. Altså det er det her indblik i, hvad der sker i Europa, som jeg synes, jeg får ved at være hernede, og ved at tale med mine kollegaer, og ved at følge med. Altså det der, det handler ikke kun om lille Danmark, det handler om, vi er en del af noget større. Det er jo også det, du oplever, når du går rundt her i Europa, og du også når du kommer til Afrika. Altså, man får indblik i helt andre måder at leve på, og helt andre problemstillinger, end det vi kender fra Danmark. Det synes jeg faktisk er den største fordel, den største benefit, ved overhovedet at være med som europaparlamentariker, det er det udsyn. Det sværeste, det er det her med familien, synes jeg, fraværet fra familien. Og det er selvfølgelig også udfordrende, at vi kulturelt er forskellige. Når vi taler hernede, så jeg kan faktisk meget godt lide at sige tingene sådan meget direkte, kalde en spade for en spade. Men det kan godt nogle gange blive opfattet som meget konfrontatorisk over for nogle af mine kollegaer, altså, som har en mere sådan høflig kultur, hvor man sådan pakker sin kritik meget ind, og så skal man lytte rigtig godt efter for at høre, hvor kritikken egentlig er henne. Det synes jeg nogle gange godt kan være en udfordring, fordi
hvis vi skal løse de problemer, vi har i Europa, og vi har mange med krisen og med folk, der er arbejdsløse osv., så tror jeg også, vi skal kunne tale både ærligt og rent ud af posen om, hvor udfordringerne er. Det synes jeg måske nogle gange kan være en frustration, at det er så svært at gøre det. Findes der sådan direkte uvenskaber i parlamentet? Altså, ja, det gør der faktisk. Men det er en meget sjov historie faktisk, fordi altså, jeg har ikke uvenskaber, og vi er meget sådan venlige over for hinanden og så videre og så videre, taler. Vi er jo kollegaer, og vi er civiliserede og høflige. Men vi har faktisk en lille historie om, jeg ved ikke, om du kender fra Frankrig partiet, der hedder Front National. Det er sådan et højorienteret national parti, i hvert fald, som er meget indvandrerfjendsk. Det parti blev startet af Jean-Marie Le Pen, altså faren. Han er medlem af Europaparlamentet. Og partiet blev ført videre af datteren, Marianne Le Pen. Hun er også medlem af Europaparlamentet. Og de to, de er simpelthen hamrende uenige om, hvad det er for, hvordan man fører det her parti videre, og hvad det er for en politik. Så de to, de kommer faktisk ikke så godt ud af det med hinanden. Far og datter i parlamentet fra samme land, samme parti. Det er jo lidt pudsigt, fordi folk tænker nogle gange, at uvenskaberne må komme sådan mere på tværs af partier og lande osv. Nej, der synes jeg egentlig, at vi er meget gode. Men det er faktisk en krise. Så vil jeg selvfølgelig også sige, at nu sagde jeg det her med, at man ikke altid taler, når man sådan sidder i forhandlinger. Det er der, hvor jeg tænker, man ikke altid er måske så direkte spade for en spade. Men hvis man går ned i plenarsalen og lytter til debatterne dernede, så er de mere farverige end det, vi kender fra det danske folketing, hvor man nærmest ikke må klappe og grine og sådan noget der. Hernede, der sidder folk nogle gange med posters og laver demonstrationer, og folk råber og skriger og så videre og så videre. Så der er sådan også på den måde ned i plenaren, er der en anden tone. Men det er sådan mest nogle af de grupperinger, som er måske mere skeptiske over for det europæiske samarbejde, som sådan også, eller måske kritiske over for det, som så også bruger det til en anledning til at skælde lidt ud på systemet og sidde og demonstrere lidt. Det vil også igen være kultur, man kommer fra. Altså, hvor for eksempel det engelske over- og underhus, der bliver også talt med store bogstaver og råbt og skrejen og sådan noget. Ja, og det kan vi godt høre og se hernede, at det gør de. Men der er også en anden sjov ting omkring briterne, det er, at britiske politikere er meget dygtige retorisk, og de er rigtig, rigtig gode til at holde tale, fordi en del af deres kultur er, at hvis man skal være en god politiker, så skal man være rigtig dygtig til at holde taler. Både også sådan være lidt sådan svinske på en fin måde, altså sådan lyder flot, men nogle af dem er også meget højtråbende, men det kan de faktisk, de er rigtig, rigtig gode til at holde taler og sådan som kommunikerer i den måde, de står og arbejder på. Det er de rigtig gode til. Noget af det, når jeg synes, at de er gode til det, så er det selvfølgelig også, fordi jeg forstår, hvad de siger. Altså, det kan godt være, at der er nogle af franskmændene, der er også rigtig dygtige til at holde tale, men det er måske nogle gange sværere for mig helt at forstå. Men jeg synes, at briterne de er rigtig gode til at tale. Så synes jeg, at italienerne de er fantastiske, fordi jeg elsker klangen af italiensk. Altså, det er et meget syngende sprog, ikke også? Noget af det, jeg har lært hernede, det er, at jeg kan næsten altid bare ved at høre, hvordan folk taler engelsk, sige, hvor de kommer fra. Og det er en italiener, og det er en tjekke. Nå, okay, det er en svensker, osv. Fordi vi har alle sammen hver vores måde at tale engelsk på, som er karakteristisk ud fra det sprog, vi taler. Og jeg elsker italienernes måde at tale engelsk på. Det er så meget syngende, og de kan ikke lade være med at komme italienske udtryk ind imellem. Jeg synes, det er et meget charmerende folkefærd, italienerne. Så på den måde, og det er det, der er så fantastisk, det er så farverigt at være hernede og få det her indtryk fra kultur, som er en del af det europæiske, men på mange måder også mange gange forskelligt fra vores. Og jeg tror faktisk også, det giver mere tolerance. Det er mit indtryk. Altså i hvert fald for mit eget vedkommende. Jeg synes, at jeg har en større forståelse for, hvordan andre europæere tænker. Og selvom de så ikke tænker ens i forhold til, hvad jeg tænker, så kan jeg mange gange bedre forstå, hvad det er for en baggrund, de har, hvor de kommer fra, og hvorfor de siger, som de gør. Netop fordi jeg har fået det henblik i, hvordan det ser ud rundt omkring i Europa. Det er virkelig, virkelig, virkelig noget af det mest fantastiske ved at være her. Jamen, jeg kan godt ikke genkende til det der med, at jo flere folk man møder, og jo flere forskellige kulturer man møder, jo større helhedsforståelse får man for, hvorfor tingene hænger sammen, som de gør, og hvorfor den kultur måske er, som den er. Men jeg tror, mange hjemme i Danmark har svært ved at sætte sig ind i det. Er det noget, I måske kunne blive bedre til at formidle videre, eller burde man sætte nogle andre processer i gang for at gøre det? Hvad tænker du, man kunne gøre for at gøre forståelsen større iblandt europæerne, og måske også på verdensplan, for andre kulturer?
Det er et rigtig godt spørgsmål, for jeg tror ikke, der er sådan nogle nemme løsninger på det. Men altså, jeg tror faktisk, at tv er rigtig vigtigt. Altså, mange mennesker ser meget tv og laver udsendelser om, hvordan det ser ud, og hvordan folk tænker i andre lande. Bare i Europa alene vil være rigtig gavnligt. Altså lidt mere baggrund, lidt mere sådan dybdegående journalistisk bevarelse af, hvordan tingene er. Det vil være godt. Vi politikere har også selvfølgelig et kæmpe ansvar. Vi skal jo selvfølgelig også fortælle om, hvad vi gør, hvorfor vi gør det. Og vi skal, synes jeg, også kunne forklare og forsvare, hvis vi har støttet noget, om hvorfor vi har gjort det. Og det er jo mange gange netop, fordi vi gerne vil have nogle fælles europæiske løsninger. Eller hvis man ikke vil have det, så er det også det, man skal kunne forklare. Vi kan selvfølgelig også blive langt, langt bedre til at formidle vores arbejde. Jeg tror egentlig, at medierne sådan generelt har en vigtig rolle. Skolerne har en vigtig rolle også. Altså, der kommer rigtig mange skoleklasser på besøg i Europa og Europaparlamentet. Det synes jeg er rigtig vigtigt, for det, de alle sammen siger, når de har været her, det er, gud, hvor er det spændende. Nej, hvor er det interessant. Og nej, hvor vil vi gerne vide noget mere. Så det er måske også noget, man kan gøre. Man måske få endnu flere skoler, både folkeskole og gymnasieniveau og ungdomsuddannelser osv. til at rejse en tur til ud i Europa. Det behøver ikke kun være Bruxelles, men ud i Europa og få oplevelser, opleve og lære. Men nu taler jeg selvfølgelig kun om Europa, og du taler om verden. Og det er måske også det, hvor vi har en stor mangel. Vi lukker selv lidt inde i os selv i Danmark og lidt i Europa og glemmer, at vi også er en del af noget endnu større. Jeg tror bare, det er så vigtigt, at vi husker på, at vi også både har et ansvar internationalt, men også at vi er en del af en verden. Noget af det, som jeg synes egentlig også er interessant ved at få så meget viden om, hvordan det ser ud andre steder, det er, at jeg er jo sådan set i virkeligheden blevet endnu mere glad for vores lille land oppe i det nordiske, fordi vi lever jo i virkeligheden i et af verdens allerbedste lande. Og det får man virkelig syn for sagen for, når man kommer uden for Danmarks grænser. Hvor godt og velfungerende og fantastisk solidarisk med hinanden et land, vi rent faktisk har i Danmark. Vi er måske ikke så gode til at være solidarisk med andre uden for vores eget lands grænser, men vi er rigtig gode til at skabe, omfordele vores rigdom i Danmark og skabe et system, som gør, at det ikke handler om ens pengepunkt større, så man kan få en uddannelse eller man kan komme til lægen. Det er da fantastisk. Og det vil bare blive endnu mere fantastisk, hvis vi så også lige kunne åbne øjnene lidt og favne både Europa og verden i endnu højere grad. Det vil jeg i hvert fald ønske. Og derfor synes jeg, at det, du gør, er virkelig noget, som er fantastisk. Da du skrev til mig i går, jeg blev sådan lidt, yes, jeg vil gerne ned og møde dig, fordi tænk sig, at du bruger dit liv. Du vandrer på dine fødder ned igennem Europa og ned til Tanzania for at sætte fokus på en kæmpe stor problemstilling, nemlig om, hvordan sikrer vi, at alle mennesker har ret til adgang til vand, uden at skulle gå de her mange kilometer hver evig eneste dag for at få det. Det synes jeg er fantastisk. Du ikke bare tænker, du lever dine idealer ud. Det synes jeg, det har jeg altså respekt for at tage hatten af for, og håber også, at der er flere danskere og andre, der kan få øjnene op for enten at gøre det selv lidt i det små, men måske også bare få forståelse for, at vi måske også kan gøre en indsats for at hjælpe andre. Det gør du. Jeg synes, det er fantastisk. Det er jeg glad for, ja. Lige helt til sidst her, så vil jeg høre, om der er et eller andet, du synes, der kunne være fedt at få med, og for at få gøre forståelsen for det arbejde, I laver hernede, og for det liv, I lever større blandt os almindelige danskere derhjemme. Jamen, måske i virkeligheden bare en opfordring til danskerne om også at prøve at løfte blikket lidt ud over egen næsetip. Og selvfølgelig ved jeg godt, at vi alle sammen har hver vores udfordringer og vores hverdag. Men de er, selvom det kan være store for den enkelte, små, set i både en europæisk og en global kontekst. Og det vil jeg ønske, at vi måske var bedre til fra europæisk side af at få folk til at forstå, at vi tager ikke noget fra hinanden. Vi får noget ved at være sammen og prøve lige at løfte blikket og få blik for, hvordan det ser ud andre steder. Det tror jeg, jeg vil ønske, at vi var bedre til. Og det synes jeg, det er det, du gør og bidrager til. Så måske lidt mere af det, du gør ind i vores arbejde. Det tror jeg vil være rigtig nyttigt. Jamen, mange tak for de pæne ord, og tak fordi du gad at deltage. Selv tak, og fortsat god gåtur. Mange tak.